Esbjerg hold i total opløsning. Vores startformation. Og det er altså en startformation uden Christoffer Poulsen. Han kan gøre det her også. Han er altså fyret i Kina, fordi han nægtede at spille på andenholdet. Har også lige været omkring Oliver Lund. Chibamba på boldjagt over for Ogunbiyi. Det er ikke lige en, man skubber væk. Går ind med kroppen på amerikaneren. Han føler sig ikke en millimeter. 95 kilo Brøndby angriber. Ham puster han bare væk, ikke? Ja, det er voldsomt, det der. Ja, det er det. Han kunne godt blive udsmidt hernede på Messingen. Ja. Jeg synes, han er lidt undervurderet, når man kun taler om, at han afslutter. Fin underholdning. Ja, det har vi. Vestjylland har scoret nu ikke i deres bedste periode, fordi det synes jeg bare... Ikke offsides. Eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Så mærkeligt her. Nej. Er det Godfredsen, der holder til højre? Ja, Godfredsen han hækker. Det tror jeg, han gør. Så er der ikke offsides. Jeg ved ikke. Han skulle have fortsat. Jeg tror, det er Festersen, der råber til ham, han ikke skal røre den. Ja, det kan være. Det er en kast. Forfærdeligt valg, han træffer her. Godfredsen får næsten assist på den her. Ham, der kalder på bolden på midten. Kommer der. Men Babajide Ogunbiyi clear. Thiago. Og så er det Lund. Han er ikke højre benet alligevel. Farlig afslutning. Men skal de være bekymrede over det her, Nordsjælland eller Vestjylland? Den er fremragende. Lars Jacobsen og mod Ardi bliver lige puffet lidt til. Ja, han fylder godt i landskabet, men han har også fået. Det er noget, de satser på i Viborg. Det er 100%, og det gør de også godt. Og derfor er der jo ingen grund til ikke at satse benhårdt på... Fernando Ardi. Nej, han kan ikke komme hele vejen rundt. God opbakning nede i Viborg-forsvaret. Ham der, han er ikke sjov at løbe ind i. Ja, det er Vetokele igen. Men de vil gerne have en frispark nede på FCK-bænken. Samspillet mellem Bolaños og Nikolaj Jørgensen. Det er godt. Angrebsspil ellers Bolaños, der... Ja, Bolaños, der slår den der ind. Jacobsen, der løber på den indvendige side. Udmærket lavet ellers. Men også god op. For alvor i sæsonen i store problemer. Ja, der må vi jo give FCK-fansene ret i. Lige mange afslutninger af begge hold. I begge halvleje. 13-14. Dalgaard alene med 5 som boldfører. Prøver at trampe sig igennem. Og så Danny Olsen ud til Hedinson. Skal han score? Lægger den på tværs. Og Babajide redder. Han kan ikke få fart på den. Danny Olsen. Og den kommer ikke til at ligge rigtigt heller for Hedinson, der kan sparke på den første gang. Petkovic går ud af sit mål, gør sig stor. Og han kan ikke få fart i den her. Jeg ved ikke, om det vil give mere mening her. Babajide, og vi må sige, at den her konstellation er jo ellers god med Duncan i fedt. Og det er i hvert fald lidt anden opgave, fordi Hedinson han forsvinder meget væk fra den position, hvor Sisto måske mere er. Jeppe Kurz. Babajide hætter væk. Han kan køre for Knallert. Han må ikke spille aftenkampen. Og der! Duncan og Babajide redder. Venstre ben. Og der kommer Ogunbiyi. Og så er det 1-0 til Viborg. Får lov at løbe ind på den der måde. Frit. Se billedet. Passerne mister ham. Så er han også lidt heldig. Jeg tror, han bliver rettet af på vejen ind. Men det skal vi ikke til noget. Det skal ikke til noget. De fremmødte fans her. Stefan Petersen, der når en god bold og ind mod Søren Larsen. Men også målscorer. Hold rundt. Kasper Slot med aflevering over mod Stefan Petersen. Skråt baglæn. Så der er det Ogunbiyi tager udfordringen op. Kasper Slot. Ja, vil gerne. Igen sætter han sig igennem. Sætter venstrebenet. Sker Lars det er skidt. Og så Ogunbiyi. Den er nærmest på nær målet. Så er det her det længste, han har været fremme i dag. Han fører den stille og roligt op. Tager værdifulde, dyrebare sekunder. Kommer han i løb. Peter Ankersen får den fra Jakob Ankersen. Og så levering, medmindre han lå inde i
Det skal være svar skyldig for Leas side. Så er der bold til Dalgaard denne her gang. Onside får alligevel bolden med sig. Ja, det er Babajide, der får hættet fra stående positioner. Ja, stærk Babajide. Og nu Emil Lyng nede, der... Ja, den ene. Frisk med det perfekte Ove Christensen. Han kan altid finde et eller andet, og han jagter altså Dalgaard rundt. Der kan man ikke finde vej til netmaskerne. Skal vi lige se en chance her. Babajide rydder op. Babajide sætter sig igennem. Magdal Hente. Ildsprint over for Babajide. Bænk. Eller vores folk på sidelinjen hedder det fra FC Vestsjællands bænk, der siger Oliver Lund. Han har et godt spil. Defensivt kaos. Offensivt. Venstrebensafslut. Fin angreb før. Kommer godt op, og så er det altså en lille smule i ubalance her. Afslutning for Oliver Lund. Ja, den brækker både forkert og er skævt sat fra start af. Den her var knap så skæv. Der stod altså en... Men som sagt, nu skal vi lige se Lund her på tilvælgelsen, når de kommer herop. Boska er sendt frem permanent. Babajide. Det skal blive spændende at se. Der, ja, igen redder den inde på stregen. Og vi starter på det i hvert fald uforsøget i afslutningen. Vi skal nyde det, det er snart forbi. Boska op, men han kan... Porter, Heidi Møller Eskildsen har fanget Esbjerg